Hej. I dag vi skal lave en anden forløb af biologi B om blølbrug og kredsløb og også luftevej. Vi har mange billeder, som vi skal snakke om det her billede. Der er nogle med første figurer. Det viser, at luftvejen forløbet, at hvordan vi lufter og ild kommer til vores krop. Det starter med næse eller munden, så bagefter kommer til svag. Efter svag, det kommer går igennem med svag, spiserør, også bagefter til lårene, hvor vi har to lårene til venstre og til højre. Til højre der er 3 lapper, og til venstre der er 2 lapper, på grund af at vi har brug en lidt plads til hjerte. Hver lårene har indeholder i cirka til 600 millioner alveoler, som der er en små, meget lille figur, som viser, at hvordan vi omgiver kroppen til, omgiver eller definierer. Hvordan har stil H2 eller ild. O2, undskyld, ikke H2, undskyld. Vi kan se, at der første figur, det er luftvejen forløbet, og det anden figur viser, hvordan vi definierer ilt fra lårene til blølkredsløb. Hvordan er funktionen i den her forløb? Det kommer fra lårene til alveoler, og der alveoler, det kommer en meget lille, den hedder låren kvallære, og det giver, som det her bliver høj koncentrationen til el, og laver definition og flytter ilt fra lårene til bløden. De tredje funktioner viser, at der er blodkredsløbet. Og det viser, at hvordan det kommer fra lårene, går til hjerte. Efter hjertet går igen til hele kroppen, og kommer igen til hjerte. Blod har en ild, går ud fra lårene, går til hjerte. Så efter hjertet sender blod, som har masser ild, sender til hele kroppen, og hele kroppen blodet, efter hun afleverer ilt, kommer igen til hjertet, som har masser CO2, og hjertet sender den her blod til lårene, og også laver definition, at det bliver høj koncentrationer til CO2, og lav koncentrationer, højere koncentrationer til CO2 i blodet, og lav koncentration i CO2 i lungerne, så bliver også definition ligesom før, og så videre. I figur 4 viser, at hvordan i hjertet ser ud. Hjertet, undskyld, jeg har glemt at sige, at blod, der er blodkredsløb, der er transport til transportsystemer til hele kroppen, som afleverer ild og nærstof og hormoner til
alle cellerne i vores krop, og også det som målsætning transporter at hente CO2 og affaldet af stoffer bliver væk fra cellerne og afleveret til hjerte og nogle låne, nogle bliver afleveret til nogle andet sted. I figur 4 viser at hvordan hjertet ser ud. At hjertet der er det er delt til fire pladser. Der er to forkam og to hjertekam. Der er højre forkam og højre hjertekam og også venstre forkam og højre venstre hjertekam. Der er også lårarken, som afleverer det her, som blod kommer fra lårene til hjertet og går igen, kommer igen eller ud fra det her hjerte fra den hedder aorta. Og kommer igen til vores krop, det fra det hedder hulvand og går ud til lårene, det hedder også hulvand. Figur 5 det viser noget med blodløbet. At nogle gange, normalt går vand i vores muskler ned i vores alle cellerne og fra cellerne går ud til hjertet. Men nogle gange det laver noget galt og bliver muskler bliver ligesom stopper eller strække. Det betyder at muskler bliver lukket og blodet bliver skiftet vejret. Derfor det bliver meget, meget svært og det giver meget ondt. Figur 6 vi snakker lidt i den her figur om den noget hedder kondition. Og kondition det betyder at det viser effektiv med det effektiv kroppe. Hvordan optager transporter til ild til ulen til vores krop eller til også kroppe eller celler, alle cellerne i vores krop. Og der er noget med lidt regler, at vi skal finde hvor mange O2 kommer igen per minut til per kilo. Hvor mange oxygenen på kroppe, hvis du bliver normal. At for eksempel at vi har nogle som vi har skrevet at første vi kan se at der er noget med at vi starter med der er 3 billeder at vise hvordan definerer med tiden at det starter med uden fra cellerne der er masser af ilt, men ind i cellerne der er CO2, så med tiden det bliver lidt skifter hver definere fra den her vej til den her vej, lav koncentrationen til høje koncentrationen og omvendt. Og til sidste kommer til at det bliver ligevægt, det betyder at antal CO2 og antal O2 bliver lidt det er ligesom lige ud. Og det betyder ligevægt. Yes. Og det her som vi viser at med kondensation eller effekter til kroppe, at hvor mange ild brug kroppe til at blive bedre og blive person ikke fleksibel, det hedder kondensation. Det har vi
vi tager, hvor mange liter el på per minut, og dividerer med antal kilo, og det viser, hvor mange få personer per minut til per kilo. Det her kombination, det viser, at der er forskel mellem mænd og kvinder, og forskel med også med alder. Der er forskellige masser data. Vi får masser data fra den her forløb. Men det sidste viser, at vi har respiration, og respiration, som vi har for, at vi har taget dragvejr fra munden og næse, og kommer til lungerne, og mellem gåsmuskler, det her ligger under lårene, som hjælper med at trække vejr. Det kommer, når vi har trækvejr, det laver respirationen og definerer ilt i vores lårene, så bagefter definerer det her ilt i alle cellerne, så kommer igen til skifte mellem ilt og CO2, og kommer igen til hjertet, og så bagefter til lungerne, og går ud fra, når vi har trækvejr. Jeg tror, det er hele, og tak for det.